Horsens statsfængsel blev i julen 1949 offer for den mest charmerende fangeflugt, man endnu havde oplevet. Det lykkedes nemlig den fingernemme Carl August Lorentzen at flygte fra fængslet ved tålmodig og sindrig teknik. I denne rekonstruktion viser en betjent, hvordan Lorentzen hver nat kravlede frit ud af sin celle og hentede materialer på loftet. Lorentzen gravede en tunnel gennem haven til inspektørens kartoffelkælder, hvorfra han flygtede ud i det fri. På en seddel havde han skrevet de berømte ord, hvor der er vilje, er der også en vej. I slutningen af 40'erne var sundhedssystemet blevet bedre. Børnene måtte have et sundhedstjek hos børnelægen. Det moderne sygehus tog sig godt af patienterne. Man var ved at ændre syn på behandlingen i slutningen af 40'erne. De små patienter fik lov at sole sig i haven og læse det nye børneblad med Anders And. Tuberkulosen var næsten væk, og det var tid til at tænke på den fremtidige generation. Forholdene i skolen blev bedre, og man indførte nye undervisningssystemer. Nu skulle der en bolle over A'et, for at det blev til et Å. Efter skolen kunne man gå på fritidshjemmet. Her var der mulighed for at finde kammerater og vente på mor eller far, der var på arbejde. For de lidt mindre var der nu mulighed for at blive passet af uniformerede og uddannede barneplejersker i en rigtig børnehave.